På en januaraften i 2014 i Aarhus sad Else og Jytte og fulgte med i EM i herrehåndbold. Jamen, det er jo rart nok at komme ud og slappe lidt af og se noget godt håndbold, så det er fint for os. Men inden de to glade pensionister kunne sætte sig til rette og nyde verdensklasse håndbold, var der gået en lang dag. Der kan man jo se, at de har tørt deres fingre af med harpiks på i shortsen. Så, og det kan ikke komme af. For i en vaskevogn i en fabrikshal i det nordlige Aarhus, sørgede Else og Jytte og deres kolleger på vaskeholdet. De er jo ikke helt tørre. Nemlig for rent tøj til en stor del af de 16 hold. Det har Claus Thomsen, og den skal jo være klar til ham igen i morgen. Vi er vant til at sige ja, når der er nogen, der spørger, om man vil hjælpe, og det gør jeg gerne. Jeg er gammel håndboldspiller, så det er fint. Else og Jytte var bare et par af de mange frivillige, der hjalp til i kulisserne. Alt er klar, det er klappet. Over 1500 ulønnede medhjælpere med vidt forskellige opgaver sørgede for, at mesterskabet forløb gnidningsfrit og stort set problemløst. Det største problem, vi har, det er, når vi skal til at sige nej til folk, fordi vi simpelthen ikke kan tage flere i den her. Jeg ved, det lyder måske lidt blæret, men det er virkelig, det er virkelig sådan, det er. Det at finde 1500 mennesker, der frivilligt bruger deres fritid i 2-3 uger, her har vi så Hans Lindbergs trøje, har faktisk overraskende nok ikke været svært for forbundet. Af skræk for at komme til at lyde lidt hovski-snovski, eller så vil jeg sige, at det er faktisk det mindste problem, vi har. Allerede på det tidspunkt, hvor valget faldt på Danmark, så tigger det ind med mails og sms'er af folk, der har været med os igennem de sidste mange år til de arrangementer, som vi har lavet. Vi er klar igen. Vi napper lige 14 dages ferie. Vi napper 3 ugers ferie. Og så er de bare en del af holdet helt fra starten af. De mange frivillige hjælp er der også en kæmpe gevinst på bundlinjen. Jeg vil prøve at gå tilbage til 2010, hvor vi lavede et fælles arrangement med Norge, hvor Norge kom ud med et underskud på godt 3 millioner, og hvor vi kom ud med 6 millioner i Danmark på plussiden. I Norge der er man desværre nødt til at købe alt. Alle de mennesker, der skal, de har ikke den samme frivillighedsgrad, som vi har i Danmark. De har ikke foreningsstrukturen helt på samme måde, som vi har i Danmark, og kan gå ud og hente de der mennesker. Og det er virkelig et negativt for dem, og et kæmpe plus for os. Så det er helt klart, at det, at de frivillige, de hjælper os på den måde, det er en økonomisk gevinst for os. Heldigvis er de fleste af grundstenene i mesterskabets succes klar til endnu en tørn ved næste arrangement på dansk grund. Også Jytte og Else. Så hopper vi på igen. Helt sikkert.